Kære unge mennesker, 2020 begyndte som år plejer, med masser af håb og drømme på affyringsrampen. Ingen havde set den komme. Her til aften, der tog Danmark endnu et stort skridt i retning af at lukke ned. Det blev året, der fik verden til at vælte, og hvor I blev sendt hjem. Hvor fester kun var på film, og I var ikke inviteret. Med skærmtid i stedet for tid sammen. Med fløjtende tomme gader i stedet for mylder til klokken lort. Og med dynen som den eneste til en krammer. Sommeren kom, og grebet blev løsnet. I kunne atter hoppe i havet, hænge ud på bar og bodega, holde svendegilder og komme i mål med bolden. Med efteråret kom en ny storm af restriktioner. Det går altså stadig den forkerte vej med corona her i landet. Mange mente, at det var på grund af jer. Og i aften, der vil vi have fokus på de unge og coronaen. Og I betalte igen jeres del af prisen. Hjem til de samme sokker og morgenhår døgnet rundt. Den samme følelse af spildt liv. 2020 blev en eksamen i at ofre næsten alt, hvad I har kært. Kære danske ungdom, I bestod. Tak fordi I holdt en fest med ansvar. Tak fordi I holdt afstand til dem, der står jer nær. Og tak fordi I gør, hvad I kan. Gør det igen nytårsaften. Vis verden, at det ligger i blodet for dansk ungdom at tage ansvar. Og at det ikke bliver tyndere af øl. Fyr den af, men gør det med de samme 10 både ind og ude. Godt nytår til Danmarks unge generation. Det bliver svært at komme efter jer.